Men jeg kan ikke se andre lige, og jeg kan godt se, at der er 10 inde, eller 10-12 stykker inde. Okay. Prøv lige at se, om det ikke dukker op på et eller andet tidspunkt. User joined your channel. God aften. Aften, Egon. God aften. Chris, jeg har fine penge til med på, så det skulle da være fint nok. Ja, men den står bare på G og 0 hele vejen for alle. Det var da mærkeligt, fordi du svinger lige omkring 60 millisekunder. User joined your channel. Ja. Du har været, du prøver at logge på igen, hvis du er, Chris. Ja, men jeg prøver lige at se, hvad der sker her i løbet af et minuts tid eller to, men jeg har været inde længe. Det er det. Ja. Du har heller ikke kunne se nogen beskeder overhovedet dukke op på skærmen. Ikke andet end dem, der er disconnect og så videre. Ah, det kommer nok lige pludselig. Det er lidt det samme som med de franske server der. Jeg ved sgu ikke, ja, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Det kan være også det. Ligger over på skråningen der syd for pinden. I 2100. Man kunne risikere, at den lige pludselig siger bing, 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 kom lige alle sammen, og så er der en mand lige foran en. Ja, det ville ikke være så godt her. Det ville da være træls. Ej, jeg prøver lige at gå ind igen så. Ja, den kommer nok til at hænge for dig, Kondor, men det må du lukke. Ja, den hænger lige nok lige nu her. Ja. Din test, den hænger også. Nå, for helvede. Jamen, det gør den, når Kondor hænger. Hvordan er det, Egon? Kan vi spille håndbold i aften, eller hvordan er det?
Oh, det er ved at starte nu. Vi synger fædrelandssangene. Her skal vi lige starte op for det også. Ej, vi skal koncentrere os om det her film. Jeg prøver begge dele. Det er det, kunne gøre før, jo. Det er lidt af en rute, må jeg sige. Ja. Så er der startet op for TV2. Men du ser det nok på antennekanalen, Jens. Vi andre, vi ser det hen over internettet jo. Så vi er jo lige et halvt minut til et minut forsinket i forhold til, hvad du ser. Okay. Ja, jeg har stadigvæk den gamle metode med kabel TV. Nu starter den danske nationale melodi. Okay, den er snart ved at være færdig her. Slut. Jeg kan godt sætte mig ned igen, ikke? Jo, gør du bare. Jo. Jamen, det er da fornuftigt fremmøde, det her. User joined your channel. Men serveren selvfølgelig fuld nu. Nej, der er stadig to pladser. De er nok ude i lobbyen. Nej, der er stadig to pladser. Session fuld. Prøv igen. Der er kun 30 og 32. Jeg sidder og kigger på serveren. Ja, session fuld. Godt 5 minutter endnu. Jeg skal lige se, om ikke der er nogen, der hopper fra. Ja. Men der er en server B også. Ja, der kommer du hurtigt i luften. Ja. Hvordan kan den være fuld, når der kun har 30 eller 32 nu? Der står 32 32 også på hjemmesiden. På skærmen kan du kun se dem, der ikke er i lobbyen, dem der er inde. Jamen, jeg sidder og kigger på serveren, siger jeg. På DSL-bånd. Der er 30 og 30. Men den kører nok efter samme protokol, det jeg tror. Nej, det gør den ikke. Gør den ikke det? Der kan jeg faktisk ikke se, hvor mange der er inde i spillet, eller inde i Gondor. Jeg kan kun se dem, der er forbundet. Du skal i hvert fald session fuld. Ja. Jamen, vi skal nok råbe, hvis der kommer noget. Er der nogen over på den anden? Ja, der er 6. 5? 6 stykker. Okay, jamen, så det er jo ikke nogen katastrofe, hvis man tager derovre. Nej, slet. Men det var træls at flyve den helt alene. Ja. Ja, det er garanteret de ungarske banditter, der er derovre. Det kunne godt være.
Jeg fik jo et svar fra Adam omkring de der 50 minuspoint der. Det kunne ikke slettes. Nå, nej. Det er noget træsbart. Jeg skulle have uploadet flight tracking efter jeg var landet, så havde det været muligt. Så havde jeg bare fået 0 nu, ikke? Okay. Men nu er jeg kommet med ordet. Og det går det. Nu er kun søvnløs en uges tid. Ja. Jo, men det rettede aktierne op på, ikke? Ja, var det nu, Chris? Ja, de der aktier der, jeg så kunne endda, hvis jeg havde spillet dem helt korrekt, eller været heldig med at komme ud af det rigtige tidspunkt, så havde jeg fandme kunne tjene næsten 250.000 her i løbet af 14 dage. Det lykkedes ikke helt. Lykkes. Kom ind. Ja, det er godt. User disconnected from your channel. Nu er der fuld hus her, i hvert fald 32 på listen. User joined your channel. Nu kan jeg også se nogle andre. Det var da herligt. Det var helt fantastisk. Det var et 30 tidspunkt, han crashede på. Ja, det var lige i spilstarten. Han kom ikke ret højt op. Jeg tror simpelthen, at der var et eller andet med hans... Joystick? Ja. Han koblede ud der styrte den lige ned mod jorden. Jeg tror ikke, han kom meget mere end 100 meter op eller sådan noget.
Ja, om spillemanden, han er der vist nedlagt arbejde, ser det ud til. Ah, så kører de igen. Ja. Nå, var spillet gået i stå. Ja. Det sker det samme som om W15 er nu. Du skulle da mærke. Ja, det var mystisk. Det er sådan ligesom, at den slet ikke får flyvefart eller sådan et eller andet. Du ved, om det er den der 5 meter synkfejl der, eller 8 meter, eller hvor meget der er. Ja, hvis man kører med samme serienummer. Nej, det er altså også sket for mig, på andre server indimellem. Okay. Nej, det er ved at være lang tid siden. Ja. Ja, men 3-4 måneder siden, der havde jeg fejlen lidt pludselig. Okay. Altså jeg ved, hvis der er nogen, der forsøger med at bruge samme serienummer, så er jeg på samme server der, eller jeg bruger alle mulige andet end offline, så får man bare lige 50 meter synk eller sådan noget. Ja. Eller noget i den stil. Det går bare helt vildt nedad, hele tiden. Ja. Ja, så der var en, der var lige ved at ryge på røven igen. Ja. Han fik den reddet. Ja. Ej, det ser lidt ustabilt ud. Ja, røg. Der er mange, der får de der 5 meter sunk eller 10 meter sunk, hvor meget det er. Så må det jo være et eller andet serveren gør. Yes, ved det ikke. Men hvis det kun er en enkelt, så må det være hans kontor, der på en eller anden måde er gået fejl af det. Jamen ham der YM der, det var tydelig joystick-håndtering, der er ikke ret godt. Ja, han har måske trukket hårdt for tidligt. Ja. Og der er også en, vi ikke rigtig kender, mener han. Ja. Ham her, han går da fornuftigt nok op. Ah, der er for en luftig termik. Ja. Ja, det skulle være stærk termik. Det er fint nok, når man er over 4.
Men jeg har kun testfløjet op til andet vendepunkt. Ja, vi må se. Ja. Det er jo ens for alle. Det er det. Nu skal det blæse lidt op her. Nu skal vi have stormvær igen. Ja, det blæser godt herude på vestkysten også. Ja. Vær venlig over for serveren.
Ja, til alle tre. Nå, det står 10-10. Okay. Det er jo spændende. Ja, men vi skal nok til lidt hen i anden halvleg, før der kommer lidt gang i forspringen. Ja, det er jo meget typisk, at et hold, der taber så stort i første kamp, de tager sig lidt sammen, ikke? Jo, jo. Jeg kunne også se i kampen i går med Island, at de fulgte jo pænt ad til det anden halvleg, og så gik det helt galt. Ja. Halvlej, siger du? Ja, efter halvlejen. Nej, det er bare... Nå, det var klart nok. Jeg tror kun, der er spillet 20 minutter, tror jeg, først. Det står 18:23. Tak, tak. Ja, lykke, Madsen. Jo, tak. Jo, jo. Madsen flyver som så vanligt hurtigt. God tur, Jens. Takker. Og alligevel ja, smadrer den. God tur. Thank you.
Tillykke. Tillykke. Tak. Tillykke. Lykke, Jens. Ja, slut. Tak. Lykke begge to. Tak, tak. Thank you.
Ja, ja. Tim og Bent, de farer afsted, som om, at de har stjålet både fly og computer. Ja. Eller så er det en stille erkendelse af, at man kan nok ikke blive bedre end nummer 4. Og det er jo også... Tak. Men ham banan, det forstod jeg ikke, at han ville over i den anden dal, der er det ikke rolet rundt der dengang. Det kunne han da ikke få derhen i hvert fald.
Det skulle være fint. Sætter rigtig flot. Hold da op. Helt flot. Helt sikkert. Det gælder ikke bare længe før, at de får, så de er omme ved tredje vendepunkt. Det er meget fedt at få lidt højde på snart, synes jeg. Ja. Hvad med dig, Finn? Du er der her. Du har heller ikke tanket. Nej, nej. Nej, nej. Hvad er det for noget? Nej. Nej, nej. Hvor højt ligger du i? Ja, lige godt 1900. Lykke Madsen. Du har ham Janke der, der steg helt vildt. Tak, tak. Ja, til nu. Det bliver det ved med fra nu af, altså, til man er i mål.
Det er sådan et fjols, mand. Ja. Jeg så det lige ud i øjenkrogen. Det er det heldigvis gratis. Men man taber jo hurtigt nogle meter. Lykke. Lykke. Var det dig, Christian, at lave opgaven? Ja. Og det var lidt luske der med anden ven på. Ja. Jeg kommer her glad og fro, og så opdager at der er pas, jeg skal over med. Ja. Ja. Thank you.
Det jeg var lidt bekymret for, om de 250 km, det var lige sådan i overkant i forhold til sådan en aftenflyvning, men det går jo rimelig hurtigt lige i øjeblikket. Jeg tror, det er fint. Ja, det tror jeg faktisk også. Måske noget, der ligner halvanden time eller sådan noget. Tillykke. Tillykke, Mads. Ja, flot. Tillykke. Tillykke. Ja, tillykke. Ligger femte vendepunkt lidt bag ved de andre? Eller nordligst. Nå ja, det er bare mig, der ikke kan se. That's stupid.
Bare 30 km. Tillykke. Ja, tillykke. Det koster lidt i modvinden her. Tillykke. Takker. Tillykke.
Ja, der er måske lidt for meget frem og tilbage her, det ved jeg sgu ikke. Og der. Lidt en raceopgave. Der. Hvad siger du? Det er lidt en raceopgave. Det ligger sådan lige så højre ved for Jens og jeg. Ja. Ja, jeg er sgu kommet på lavt, tror jeg. Ja, jeg viklet lige her hen i noget 4,5, og det er lige lidt sådan. Det var nok. Jeg blev lidt stresset over Andy der. Han blev ved med at ligge og puste mig lige en lang gang, så jeg kunne høre det suset. Ja. Jamen, det er også et dumt ben, det her, fordi det, den er lidt tricky. Tak. Tillykke. Tak.
Det duer ikke, det der, du laver. Fejl. Det er mig? Ja. Du flyver fløjen for hurtigt. Nej. Hvad skal jeg sørge for, at jeg holder Jens lidt bagved? Ja, det er vist værre med Romi og Stefan bagfra. Ja, også Jens, siger. Første gang jeg drejer, så bum, så er de oppe. Jamen det er jo det. Thank you.
Tillykke. Ja, tillykke. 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 Kommer sgu da over 200, inden vi er færdige, så. Ja, det tror jeg også er en god idé, hvis vi kan finde noget, der går ordentligt opad. Tillykke. Ja, tillykke, Jens. Tillykke. Ja, og tillykke til dig også, Egon. Ja, ja, tak. Tak. Der er pludselig ikke så mange kilometer tilbage. Nej. Det er jo ikke til lang tid at komme ned til 6. og tilbage til 7.
Nej, tak. Lykke. Tak. Ja, tillykke. Ja, ved syden her, der er der godt nok mere eller mindre trafikprop. Ja, jeg var sgu nede i 1100 derude af, det var ikke så fedt. Tillykke. Jo, tak. Tillykke. Tillykke, Madsen. Tillykke, fint. Ja. Ja, tillykke.
Gregor. Goddag, Chris. Ja, kom den. Det bliver mellem Jens og Finn. Ja, vi er ikke hjemme endnu, du. Nej. Lykke. Lykke. Ja, det er flot.
Tillykke. Tak, tak. Tillykke. Ja, tillykke. Tak. Danmark tabte. Åh, for søren. Og det er godt, de vandt over Ungarn. Altså, det er jo nærmest... Det er da for tyndt, mand. Det er typisk Danmark, du er så... Tror de bare, at det kan vade. Ja. Der er ikke mange, der kan slå dig, Finn. Nej, det bliver sgu svært. Ja. Suveræn. Siger du? Det passer mig rigtig godt. Ja. Ja, det er suveræn, det der. Det er mange af 67 mener for det. Gør vi alle sammen. Ah, måske ikke lige Jens. Jeg tror, han har slutbid på fuld skold. Jeg kunne godt bruge lidt mere.
Men jeg må da indrømme, det var da ikke lige så hurtigt, jeg havde forestillet mig, det skulle overgå. Det er da flot. Ja, nej, ja. Det gav faktisk bedre, end jeg regnede med her. Lykke, Finn. Tillykke. Det gav faktisk meget godt de bjerge her op og ned alligevel, selvom vinden er næsten skrå ind på. Ej, Jens, det bliver snart på, det der. Ej, jeg kan ikke nå dig. Det tror jeg også, kan du ikke være? Nej, det kan jeg sgu ikke. Kæft, hvor er det ringe, mand. De tager over til skide, og de så tjekker, mand. Det er da helt vildt. Det er typisk dansk, det der. Ja, det er altså godt nok typisk dansk. Så undervurderer de dem fuldstændig garanteret. Dem, de skal bare vades tværs ind over. Har set ud til, at jeg kan vinde 80'erne. Men Eagle, han er længe mål op på den anden server. Åh, ja, der er jo den anden server også, ja. Ja. Ja, det er også en rigtig god opgave for ham. Der er både ham og Lauritsen er derovre, og Aussie. Ja, for helvede. Så det er sgu ikke sikkert, at jeg slutter af med en førsteplads. Nej, du ligger godt for det i hvert fald. Ja, det er jo lige 40 sekunder. Ja, tillykke, Jens. Tillykke. Det er et eller 40 sekunder, det er ligegyldigt, bare jeg kommer foran Jens. Ja. Jeg får den hurtigste tid af dem, der har noget med 180 at gøre. Ja, det er jo fint. Ja. Det kan også være, at jeg ryger op i 190'erne, så er det jo... så er det jo chok i 90'erne. Ja.
Tillykke. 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 Jamen, jeg vil sige tak for deltagelse og på genhør. Ja, selv tak, Chris. Selv tak. Ja, selv tak. Og tak for en fin opgave. Ja, det var super fint. Ja, der var ikke de så store udfordringer i det, som jeg havde håbet. Ja, det er sådan en opgave. Det er gode, fordi det er nogen, der kan blive fløjt mange gange i løbet af ugen. Ja, men det er rigtigt. Ja, vi snakkes ved. Hej. Hej, hej. Oh, hej. Eagle, han er inde allerede. Hans opgave. Okay. Ja, den har han garanteret fæset igennem 2-10 eller sådan noget. Det tror jeg. Anders, I kan jo se, hvor mange point jeg har fået. Så jeg har fået 984 her. Efter ham? Ja, han har 1000, og du har 984, eller hvad? Ja, okay, så vinder vi over ham, kan jeg finde. Ja, det tror jeg. Ja. Ja, jeg vil jo få mindre og mindre point efter, om der er flere, der uploader, men... Ja. Hvad fik jeg derinde? 800 eller sådan noget? Eller 900 eller sådan noget? 943. 943, ja. 943, ja, så har han ikke fløjt over 200 i hvert fald. Det tvivler jeg stærkt på. Nå, vi snakkes ved. Ja, vi gør. Ja, hej. Hej, hej. Hej, Chris. User disconnected from your channel. Tillykke. Tak, tak. Ja, tillykke, Finn. Tak. Du kommer der som rosinen in the sausage end, Mr. Egon Jørgensen. Ja, men jeg vil ikke have nogen at flyve efter. Okay. Nej.